hvad er det for noget, det her, mand? I will only have one more drink if you insist on it. Nu kan det være nok. Jeg vil pensioneres. Kom med kufferten. Værsgo. Lad os så se, hvad vi har her til far. Hvad? Det var noget plastikfis. Vi har ikke engang råd til en rigtig blomster mere. Hvorfor dufter I ikke? Dufter I ikke? Dufter? Hvorfor har jeg ikke tænkt på det noget før? Jeg skal da lave en duftserie. Ligesom alle de andre store. Men hvis vi virkelig skal slå mønt på det her, så skal vi fange de unge først. Og hvordan fanger man de unge? Hey friends, i dag der skal vi snakke om en ting, som jeg har glædet mig mega meget til at snakke om, men som jeg også synes er virkelig svært at snakke om. Det, som vi skal snakke om i dag, det er at... At fange de unge. Du er fanget! Du der! Tag hende! Nej, stop! Nej, stop! Not a kid here for Astralis. They have to go for the first pushes, and the one for one is fantastic for Astralis. What? Yes! Og så vil jeg være træt af det her fucking sat af med alle de der stede fodboldspillere hele tiden, mand. De sender sig alle mulige i Spanien og Italien hele tiden. Jeg har fået i nakken, mand. Kunne du miste flyves på første klasse eller et eller andet? Hvis jeg ikke havde den der nakkestøtte, så har jeg bare ikke haft nogen hals den dag i dag så meget. Men fucking flyver hele tiden, mand. Føler mig ligesom en due, mand. De der til nakken på, hvad mener jeg? De der kæmpe nogen. Hallo, jeg føler mig allerede. Hvad er det spil lækker, mand? Hallo! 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 Du er gæld, mand. For sæt, hvad er det for noget, mand? Hvad skal Jørgen med disse fire YouTubere? Har det noget med hans duftserie at gøre? Og sidder Jørgen bare og venter på, at denne voiceover er slut? Se med i næste afsnit. Fucking anden gang i den her uge, mand. Hvad fanden sker der?